onto my world. Won't you come on in? Some miracles, I guess, still happen now and then. Hej, mit navn det er Stig Ulriksen, og welcome to my world. I denne uge har vi igen fået besøg af Annette Klingenberg, der i øjeblikket er i Østjylland, hvor hun optræder. I sidste uge fortalte hun lidt om sin hårde barndom, og i dag skal vi snakke lidt omkring hendes karriere og hendes liv efter barndommen. Velkommen til, Annette. Tak, Stig. Og i sidste uge fik vi en god snak omkring din hårde barndom og om dine forældre. Ja. Hvornår flyttede du hjemmefra, Annette? Ja, hvornår flyttede jeg egentlig hjemmefra? Det har jeg vel gjort, da jeg var en... Faktisk først rigtigt, da jeg var omkring 23-24 år, tror jeg. Og din far, han havde jo forsøgt i flere år, så man kunne sparke dig ud. Ja. Og hvorfor i det hjem, som var så hårdt, hvorfor tog du så lang tid, før du egentlig var klar til at flytte? Fordi at jeg tror, at jeg var ikke moden. Og min far havde jo fortalt... Jamen, jeg havde jo fået at vide gennem hele livet, jeg var uduelig, og i sin tid, da jeg skulle lære at regne, der havde min far jo taget tre æbler, lå der på bordet. Så tog han et æble bagved og lå de to. Så sagde han, hvor mange æbler er der? Og så sagde jeg, der er tre. Så sagde min far, hvor mange æbler har jeg? Du har tre, sagde jeg, for du har to på bordet, og du har et bag på ryggen. Og så sagde han, jeg var idiot. Og sådan foregik det gennem livet, da jeg voksede op. Altså... Min far kunne bare ikke lide min bror Allan og mig, og sådan var det. Og det var sådan en psykisk serve og simpelthen gøre en usikker? Ja, og jeg var altså ikke moden nok til, at man kunne sige, jamen hvorfor i alverden, hvorfor rejste du ikke? Men dengang tror jeg, man havde jo også meget mere respekt for forældrene, end man har i dag, kan man sige. Altså ikke, man sagde jo ikke sine forældre imod, vel? Det var der vel også hverdag, hvis man igennem hele sin barndom er blevet nedgjort, og hvis man hele sin barndom har fået et par på ude, så er det jo egentlig hverdag. Det er nok sådan, alle har det, tænker man måske næsten som barn, hvis ikke man har prøvet noget andet, ikke? Ja. Altså. Tilbage til sangkarrieren, fordi det er jo egentlig det, der i parentes redder dig, fordi du vinder Ekstrabladets talentkonkurrence og indspiller sandsynligvis en sang derefter. Ja. Var det Johnny Reimer, der stod bag det? Det var Johnny Reimer, det var Polydor. Og der skulle jeg indsynge Lykken kommer og Lykken går, Freight Train, som Volmer Sørensen havde lavet den danske tekst til. Og man kunne lave i den hurtige version og den langsomme. Og han ville jo gerne have den sådan lidt Gitte Henning-agtig. Og så vi lavede den i den langsomme version. Samtidig konkurrenten EMI Pladeselskab, de havde altså fundet ud af det her. Så de lavede den med Ulla Pia, bare i den hurtige version. Og de var lidt hurtigere end Polydor var. Så da jeg bliver ringet op, at jeg skal lytte til Danstoppen, fordi nu bliver jeg præsenteret, så hører jeg Jørgen Jorting sige ja. Og nu kommer Lykken kommer, Lykken går med. Og så sagde han, Ulla Pia. Det er noget af en skuffelse. Det var jo. Jeg var jo. Jamen, hele verden faldt sammen. Jeg skulle være superstjerne, ligesom Gitte Henning og alt det her, ikke? Så det... Men kom den så slet ikke ud, den her... Jo, det gjorde den. Men det var ingen, der lagde mærke til den, fordi... Nej, der stod ekstra bladets vinder, ikke? Og jeg ved ikke, hvor meget den egentlig solgte, vel? Men altså... Men hvad skete der så der? Så blev du så bare glemt igen? Nej. Eller? Så de lavede også et tricks med, det skal vi lige snakke om også. Fordi du skal jo fotografere til Ekstrabladet. Og det er jo en sjov ting om, hvordan du er en ung, naiv pige på det tidspunkt, fotografen han siger til dig. Ja, jeg bliver ringet op af Ekstrabladet, og jeg tror sammen, at det var Rui Kofod, der skulle skrive den her artikel. Og så siger fotografen, jeg havde en hvid kjole på, og den var jeg meget glad for. Jeg havde lige købt den i Brugsen. Sådan en rigtig fin hvid kjole, ikke? Og så siger fotografen, ved du hvad, Annette, jeg har en god idé. Skal vi ikke køre ud på stranden? Jo, sagde jeg, så kan jeg løbe i sandet. Ej, sagde han, jeg har en meget bedre idé, sagde han. Kan du ikke gå i vandet? Ej, sagde han, det er da synd med den her pæne kjole. Ah, den bliver måske lidt våd, men det gør ikke noget. Hvad jeg jo ikke tænkte på, det er, at når du går i vandet, det var jo allerede Ekstrabladet dengang i 1969. Hvad sker der? Men så kjole, er den jo gennemsigtig, ikke? Ja. Så jeg hoppede jo ned i vandet og hoppede og ud med armene, og... Ekstrabladet har jo så en artikel med mig og en midterside, og hvad ser man, Annette Klingenberg, nærmest som Ekstrabladet-pigen er i dag, ikke? Bare, altså, der var slet ikke noget, man kunne se det hele, havde nær sagt, ikke? Men
Det var mere min far, der sad og læste Ekstrabladet, fordi han vidste jo ikke noget om alt det her. Jamen, så, hvordan fandt han ud af det? Han købte jo Ekstrabladet hver dag, og så siger han, Vera, siger han så til min mor, skynd dig at komme ind. Der er en i Ekstrabladet, der ligner Annette. Og min mor vidste jo godt, jeg havde fortalt hende det. Og så kom hun ind. Det er jo Annette, sagde han så. Og lige i den periode, der var han utrolig sød ved mig. Det var ligesom, som om man skulle sige, jamen nu var jeg blevet til noget. Jamen jeg er jo ikke blevet til noget. Jeg havde jo bare sunget en sang, kan man sige. Eller jeg havde vundet en konkurrence, ikke? Ja, han var stolt, så han sagde, nu går du ned og køber 10 blade, sagde han. Og så lægger vi dem i mine vinduer i forretningen, han havde ud til gaden. Og der slog han så alle de der sider op her og sådan. Og han var så stolt. Så det var jo utroligt, ikke? Og du var bange for, at han måske næsten var blevet vred? Jamen, jeg troede, han ville slå mig ihjel, når han opdagede det, ikke? Fordi hvis du læser artiklen, så stod der jo, at jeg havde lavet min sang nede i badeværelset, ikke? Og med en båndoptager, og han ville jo ikke have, at jeg brugte strøm og alt det her, ikke? Men alt det havde han glemt. Fantastisk. Ja. Og herefter Ekstrabladet, det bliver så ikke til noget. Der kommer kun den ene sang ud. Går der så nogle år, eller hvad sker der? Så skal vi finde noget repertoire, og jeg får tilbudt tag og lukke butikken, og en elefant, som Birthe Kjær senere indspiller. Og jeg mener, men jeg kan ikke huske det 100%, jeg mener også, jeg får tilbudt den knaldrøde gummibåd, men jeg er ikke helt sikker. Men så ringer Flemming Anthony og siger, goddag. Det var godt nok ikke Dyne Larsen, det var Flemming Anthony. Jeg har et godt tilbud til dig. Jeg sidder på telefonen. Kunne du tænke dig at komme over til os? Vi vil gerne give dig en kontrakt med 3 plader om året, 3 sceneplader. Og så ved jeg ikke hvorfor, fordi Johnny var jo sød og rar, men så sagde jeg ja. Og så fik jeg en sludder med Johnny. Så blev det så Flemming Anthony, og der kom jeg så ind. Og så lavede jeg Kærligheden for Svanike, og den kom ind på Danstoppen. Ja, det er din første Danstop-placering. Ja. Ja, og den var, tror jeg, også nummer 2. Ja. Og blev inviteret ud af hjemmet til Bornholm, til Svanike, ikke? Hvor jeg sad i flyvemaskinen og råbte om hjælp hele vejen, fordi jeg var bange for at flyve. Jeg har aldrig været oppe at flyve før. Så, du har været lidt af en prøvelse for stewardesserne. Ja, det har jeg. Og dengang, der kunne du gå lige ud til kaptajnen, ikke? Ja. Så, så gik det der. Så kom der jo her kaptajn, og jeg lavede en masse plader jo hos Flemming Anthony. Og der var flere, der kom på Danstoppen. Men så bliver jeg gravid ved en fejltagelse. Ikke fordi jeg ikke gerne vil have nus. Og havde du fået lavet en aftale med en booker, der kunne sælge nogle koncerter? Ja, jeg havde fået Ole Mortensen og det hele, og han var lykkelig. Og så ringer Ole Mortensen op, fordi han er en meget speciel mand. Sød mand. Så siger han, det kan jeg godt sige dig, Nette, nu er du blevet bollet tyk. Sådan siger han til mig. Og nu sidder jeg her med en solokontrakt med dig. Hvad vil du have, jeg skal gøre? Jeg kan da ikke få sådan en ud med en stor mave og alt det her. Det var simpelthen så forfærdeligt. Så han var rasende på mig. Han nærmest ignorerede kontrakten. Jeg vil gå til verdens ende for at se, hvor langt der er. Jeg vil flyve op og finde hvert et bjerg på jorden er. Jeg vil plukke markens blomster og lade duften blive forgyldt. Jeg vil gøre alt i verden for dine blå øjnes skyld. Oppe på bjergets tag, der vil jeg føre dig op. Vi skal være helt alene, du og jeg. Lad os tage ud i det blå, og evigheden kan bestå. Fordi det sker jo det, at du, den her unge, naive pige, der kommer ud, lige pludselig bliver en stjerne, og en
kendt sangerinde blev du jo på det tidspunkt, ikke? Der er jo stor interesse for dig også fra forskellige mænds side af, der vil invitere dig i byen og det ene og det andet, ikke? Jo. Og ham, du bliver gravid med senere, han er jo din nuværende mand, hos de børner. Ja. Men inden da, der var der jo en masse andre ting. Og der sker jo det, at... skal jeg fortælle om med Jørgen Hjorting? Nej, vi må da hellere fortælle. For starten. Ja, at så sker der jo ikke rigtig noget der. Jeg får nus, og jeg får gallestens anfald. Noget så forfærdeligt. Og det gør, at jeg ikke kan tjene nogen penge, så jeg kan ikke gå ud og synge. Og at på en eller anden mulig måde, jeg ved ikke hvordan det er, så kommer det ud i pressen. Og så ringer det på min dør. Jeg bor i Eskilsgade, jeg bor på 3. sal. Og det er en livlig opgang, fordi nede i stuen, der er der liveshow. Og det er altså stripshow. Det er med mænd, der kommer. Og jeg kan jo altid huske, når jeg gik op og ned ad trappen, så stod de jo på hver etage, og der stod de og hyggede sig, kan man sige, ikke? Med sig selv. Ja. Det har været lidt træls, ikke? Jo, jeg husker på et tidspunkt, jeg spurgte om der var noget, om han manglede penge, fordi han stod og rodede sig i lommen. Det er så fundet ud af, det var så noget andet. Men det er også lidt meget. Men jeg bor i Eskilsgade, og så ringer det på min dør. Og så åbner jeg døren, og så stormer John Johansen ind for Se og Hør med en fotograf. Hej, Annette, siger han. Med en flaske rødvin i hånden og et franskbrød. Og så tager de billeder af mig, og jeg kan ikke huske, hvordan vi snakkede. Og næste uge står der på forsiden af Se og Hør: Danstoppens nummer 1, Annette Klingenberg, lever af rødvin og franskbrød og har ingen arbejde. Ja. Og det sjove er, at du drak og har aldrig drukket alkohol, så... Nej, og jeg vidste dårligt nok, at jeg var blevet nummer 1, fordi min telefon var lukket. Så Jørgen Hjorting sender mig et telegram, fordi han gerne vil tale med mig. Det gjorde han jo dengang, når man blev nummer 1. Ja. Og så det var jo... Og den, du blev nummer 1 med, det var Minimax. Ja, det var vist nok Minimax først, ikke? Ja. Hvordan fik du fat i den sang? Det var Lars Stry og Country Palle, der sidder og snakkede. De synes, at det kunne være sjovt at lave en plade med Annette Klingenberg. Så jeg tog over til Nibe, over til Country Palle. Og så lavede vi den her Minimax. Den har Lennart for Fede Finder Funny Boys. Han havde først lavet den med Family Four, så det var sjovt. Men du har ikke samme tekst, formodentlig? Jo. Nå, samme tekst? Samme tekst, ja. Og så vidt jeg kan forstå, kom den aldrig ind på Danstoppen. Det gjorde den altså med mig. Det må bare være tiden sådan, at jeg lige var heldig der. Ja, din stemme måske passede bedre til den. Ja, det kan godt være, ikke? Der er mange ting, der spiller ind. Ja. Jeg kunne ikke forestille mig Minimax uden din vokal. Nej, faktisk i princippet selvfølgelig kun. Altså, i tilbagespejlet kunne jeg da godt have tænkt mig at have haft et hit som Tårer var guld, fordi... Det er et nummer, hvor du kan synge, og man kan vise, at man har en stemme. Altså Minimax kunne man sige, det er da et sødt nummer, men det var jo ikke et nummer, hvor man kan sige, jamen prøv at høre her, venner. Nej, hvor kan jeg synge, vel? Ja. Fordi det er jo nærmest et foredrag, ikke? Men den holder ikke? Den dag i dag, det gør jo. Folk den, ja. Elsker stadigvæk den sang, når du er ude. Ja. Og det hører der stadigvæk blandt mine favoritter. Ja. Men det er første gang, du kommer ind, og så nummer 1, og så burde alt jo bare køre for dig nu. Ja. Du burde jo næsten flytte i en villa ude på Strandvejen, og... få dig en stor Mercedes at køre rundt i, fordi nummer 1 på Danstoppen og masser af jobs kunne du jo komme i kassen. Men hvad sker der for dig derefter? Jamen altså, jeg tjener en masse penge, men altså, jeg har jo ikke, jeg har jo ikke været i en bank, som Birte Kjær har, så burde jeg måske have passet noget mere på pengene, ikke? Så jeg har vel købt tøj og hvad ved jeg. Og jeg får jo et mega hit igen, jeg får snart nu mere end 17 år, ikke? Det er nummer 2, der kommer ud fra dig. Du laver faktisk 2 i træk, der kan blive nummer 1. Ja, og det er helt utroligt, ikke? Men så synger jeg jo så meget, så at en dag, da jeg er ude og optræde, så tænker jeg, hvad sker der, mens jeg synger? Så kan jeg pludselig ikke synge et kort sekund. Og det sker igen og igen og igen og igen. Så tænker jeg, det var da underligt. Men det er også fordi, du presser dig selv meget, fordi du laver rigtig mange jobs i den periode, ikke? Hvor jo, næsten ikke når vi lige slapper af, så der, det er 24-7 fuld fart derude, ikke? Ja. Så kommer jeg ind. Og du står på scenen, og så hvad gør du så, da du står der på scenen? Det må være frygteligt. Jamen, det er ganske forfærdeligt, fordi hvad sker der, ikke? Du kan ikke gøre noget. Da det er foregået 3-4 gange, henvendte jeg mig til Årlige Buk på Rigshospitalet, så jeg må have fat i nogle af de bedste. Og han sagde, ja, unge dame, sagde han, sådan er det. Og det er fordi, sagde han så, at man presser alle de her talenter, der kommer frem, og så sker det, du har ikke lært at synge, du har ikke lært at tale rigtigt. Og du har simpelthen fået en sangerknude.
Og vi kan prøve, og du kan lære at tale den væk. Det er muligt, vi kan det. Det tager måneder. Vi kan også operere dig. Men når du bliver opereret, så må du ikke synge så lang tid. Og det skal man overholde sig. Og det er der mange, der ikke gør. Og så er det, de får det igen og igen og igen. Men så jeg holdt jo en pause. Ud og... Ja. Og hvor lang tids pause holdt du? Jamen, jeg tror, jeg holdt pause i 3-4 år. Ja, nej, jo, to. Jamen, jeg prøvede at komme igen. Jeg synes ikke, stemmen var i orden, hvor jeg laver en LP. Altså, der er nogle toner, der er blevet anderledes. Og så er man vel bange igen og alt muligt. Og det er klart, for at være et varmt navn, ikke? Så var jeg jo sat fuldstændig tilbage i køen, ikke? Og man kan vel også sige, at i den her branche går det jo også stærkt. Altså, fra at være på forsiden af aviser og ugeblade og blive spillet hele tiden i radioen. Og hvis man så ikke lige gør opmærksom på sig selv i 3-4 år, ja, så kan man jo hurtigt være glemt. Ja. Og det var jo, jeg blev inviteret til nogle ting og sådan noget, og jamen, jeg så stod og snakkede med en eller anden, hvordan går det, Nette? Fik du så opereret den der? Og så, jamen, så vil man jo altid helst ind, når der ikke var noget at skrive om plader, så skulle man jo helst skrive om de der sange og knuder, ikke? Og var du ikke bange? Kunne det have været kræft og sådan noget? Og alt det, du ved, hvor man prøver ligesom at bygge op, ikke? Og det var det jo ikke. Det var jo ikke kræft, men altså, jamen, altså, hurtigt op og hurtigt ned, kan man sige. Altså, det var hvad det var gjorde barsk. Du så? Fordi du stod der, og du havde selvfølgelig din mand, Hans Christian Børner, jeg kom som jo var fotograf, og som jo har været professionel fotograf i hele sit liv. Ikke? Ja. Og så har I jo jeres lille barn sammen, ikke? Lille pige. Jo, ude på forskellige jobber. Og, så du begyndte at synge stille og roligt igen forskellige steder, selvfølgelig ikke i samme opfang i starten. Og så gik du også ud, du har aldrig været bleg for at sige, nå ja, men hvis ikke der er penge nok i at synge, hvis ikke der kan komme jobs derind der, så må jeg jo tage et andet arbejde, fordi så gik du ud faktisk også og fik et job som i trappevasker. I 2,5 år var jeg trappevasker ude i Bispebuen hedder det. Og der kommer Peter Gårdbo kørende en dag, og han siger til mig, at jeg tænkte, det er sgu da Annette Klingberg, der går der med, det var om vinteren, ikke? Med en spand vand om en vogn og alt det her, som jeg havde tørklæde på. Og da han stopper mig, siger han, er det ikke Annette Klingberg? Nej, siger det. Så siger han, nej, det er det dig, Annette. Så siger han, ved du hvad, vi skal da have et billede. Og et eller andet sted, synes jeg heller ikke, jeg var... Altså, jeg havde jo også sådan tøj på, når man gør rent, ikke? Og så siger han, jamen, vi bliver nødt til, vi skal da lave noget. Og så siger han, altså, enten laver vi noget, og du siger ja, eller så laver jeg selv en historie. Og så tænker jeg, jamen, der er jo ikke noget at skamme sig over. Min mor havde engang sagt, Annette, hvis man tjener sine penge ærligt, så skal man ikke skamme sig. Så det gjorde jeg så ikke. Jeg var der 2,5 år, men jeg faldt ned ad trappen på et tidspunkt, og selvom jeg alligevel passede mit arbejde, så blev jeg nødt til at holde op, fordi jeg støttede hele benet, ikke? Og jeg var faktisk glad for arbejdet, ikke? Jeg havde op til 5. sal, jeg havde så mange ejendomme, ikke? Og jeg sang på trapperne, ikke? Så fik jeg nogle gange drikpenge af folk, ikke? Så stak de lige en hånd ud, ikke? Hvad? Her er der lidt penge og sådan noget. Jamen, jeg kunne komme og gå, som jeg ville bare. Jeg lavede mit arbejde, ikke? Jeg havde det jo... Egentlig havde det jo skønt, ikke? Ja. Og tog du så ud og sang i weekenden, når der var jobs eller bare... Så var der jo et par job en gang imellem. Men sådan... jamen, så havde jeg nogle småjob rundt omkring og sådan noget, hvis jeg kunne komme ind i en forretning og stå og... Jamen altså... og ind imellem, så fik jeg jo selvfølgelig også supplerende dagpenge. Men jeg ville jo egentlig allerhelst arbejde, fordi jeg altid synes, det er sjovere at tjene sine penge selv, ikke? Mm. Altså, jeg mener, kan man på nogen måde, så skal man i arbejde, fordi det er jo ikke meningen, at familien Danmark skal forsørge mig, vel? Hvis jeg ellers har det godt, så skal man ud og arbejde, ikke? Og så igennem årene, så har du faktisk også indspillet flere sange, jo ikke? Ja. Men du, hvordan vil du beskrive, hvis du skulle sige over for nogle unge kunstnere, der drømte om at få sig en karriere, hvad er så vigtigt ligesom at tage højde for, når man skal gebære sig i et lille land som Danmark, trods alt, som vi trods alt er, ikke? Du har trods alt været heldig, at du har jo, i særdeles af de to, som jeg bedst husker, det er selvfølgelig Minimark, der starter med en søgning, men du har jo også Kaptajn, og du har andre gode hits, ikke? Jeg vil sige, at Man skal først og fremmest, jeg plejer at sige, at hver fugl synger med sit næb, men man skal helst være ærlig så vidt muligt og sige, jamen, du kan få meget hjælp i studiet i dag, men man skal også bare
være klar over, at stemmen skal helst være i orden, når man også kommer ud og optræder, fordi folk kan blive skuffet, hvis du kommer ud og du svinger vildt fra den ene ende af skalaen til den anden. Men ellers så skal man bare, hvis man gerne vil synge, og man synes, man synger godt, eller man, så skal man gå i gang. Man skal ikke være bange for det. Nu står pladeselskaberne jo ikke i dag i døråbning og siger velkommen og vil lave en plade med dig. Man skal som regel selv betale for at lave en plade, men der er jo så mange talenter i Danmark. Og jeg vil sige, jamen, gå i gang, hvis du selv synes, du kan synge. Fordi det er altid dejligt at møde nye kunstnere. Ikke? Altså, man skal ikke være bange. Altså, vi har brug for forskellige kunstnere, der har forskellige stemmer. Og det er også derfor, at vi skal være så glade for, at vi har alle lokalradioerne, foruden Danmarks Radio, som vi også spiller dansktop med nu. Fordi man kan sige, jamen, så lang tid de holder liv i dansktoppen, så er der stadigvæk en chance, ikke? Jamen, prøv at se sådan en fantastisk sangerinde som Medina og Rasmus Seebach. Det er jo moderne dansktop, kan man sige, i princippet, selvom der er nogen, der siger, ej, det er det ikke. Jamen, det er det jo egentlig. Altså, jeg ved, du skal også have besøg af en dame, ung sangerinde, der hedder Louise, og som jeg synes også synger rigtig, rigtig dejligt. Og selvom man møder op til nogle konkurrencer, det kan være talent, eller det kan være X-faktor, eller idol, og selvom man bliver siddet fra, eller man kommer med, og man ikke vinder, så skal man ikke sige, åh nej, nu er jeg færdig. Man skal bare gå videre. Ja. Og fordi der er ingen, der siger, at man ikke bliver til noget. Altså, men det er svært i dag. Man skal tro på sig selv, og man skal kæmpe godt for sig selv. Ja, det skal man. Og man skal ikke være bange og sige, jamen, og man skal lade være med at sige, man kan ikke tro, når man kommer ud. Altså sige, jamen, Birthe Kjær får jo et fint honorar, det skal jeg også have. For det er klart, Birthe Kjær har jo været med i mange, mange år. Så pengene er jo sådan, så ligesom derefter, hvor langt frem man er, ikke? Find tilbage til dit liv, for vi har jo, tiden går jo desværre, Nette. Så blev du selv mor, og skulle selv tage dig af din lille datter og sådan ting. Hvordan var det at være mor, og hvordan var det at skulle tage sig af en lille pige? Det var jo, altså, jeg elskede jo nu. Og det gør du jo stadigvæk. Ja, det gør jeg. En stor voksen dame i dag på 42, ikke? Ja. Jeg elsker hende, og jamen, livet gik jo med at passe job, og jamen, så var Hans der jo også og sådan noget, så vi passede nu så godt, som vi kunne, ikke? Og var der job, når jeg skulle ud og synge, jamen, så havde vi jo nus med, ikke? Altså. Ja. Hvordan har hun det med at synge? Hun har jo sunget kor på nogle af dine plader. Har hun selv drømt om også at kunne være sangerinde? Eller? Hun synger så godt, men nus er meget konservativ. Og det er noget med, at hvis jeg møder nogen på gaden og siger hej, Niels, siger hej, og hvis folk kommer hen, jamen, jeg synes, det er fantastisk, når nogen kommer lige hen og siger hej. Altså, sådan er det, når man stikker næsen frem. Så skal man også... Det er jo i kraft af herr og fru Jørgensen, der går på gaden, at hvis du får en karriere, fordi de gider høre på dig, de gider høre dig synge. Det er dem, der betaler din løn reelt. Ja, og, man kan, og jeg synes også selv, det er hyggeligt at snakke med andre mennesker. Men nus er 10 skridt lidt for livet. Hun er mere... Altså, ikke lidt, så udadvendt, ja. Og i den her branche, der skal man altså... man skal være positiv, og man skal behandle alle godt. Lige fra ham, der ruller mikrofonen ud, og til den, der vasker kopperne af, og til dem, der står bag dit pladesal, eller den mand, der booker dig ud, og du skal ud og optræde, du skal også opføre dig ordentligt for publikum, og du skal hver eneste gang, du skal ud på scenen, og du skal synge, så skal du sige til dig selv, det her, det er ikke en vane, det er noget, du gør for at tjene penge. Du skal gøre det, fordi du synes, du godt kan lide det, og du skal gøre det umage hver gang, du står på scenen, fordi det er ikke en selvfølge. Så du, altså, det er en eksamen, hver gang man går, ikke? Fordi når man står op, fordi jamen, jeg er der i kraft af,
når jeg kommer ud og synger, der er nogen, der gider se mig, ikke? Og det er dejligt at se, at nu er du her og kan vise folk, at du er frisk, og du er glad, og du synger stadigvæk super godt. Tak. Fordi der har været en del fremme i medierne også om, hvor nu var du ramt af kræft og været ramt af det nogle gange. Og der har måske været nogle publikummer derude, der tænkte, nå, men så synger Annette Klingenberg ikke mere, og hun er nok syg, og dit og dat. Ja. Nu er det dejligt, at vi her på TV kan vise, at du er frisk, og du har det godt. Og så har du det her fantastiske, positive livssyn. Ja. Og uden vi skal snakke særlig meget om kræften, fordi vi begynder at nærme os slutningen af programmet faktisk. Mm. Ja, så blev du ramt af kræft, men du tog jo imod det, hvis man læste din bog også, hvor du et eller andet sagde, nå, det er det. Hvad skal jeg så gøre for at komme videre herfra? Ja, jamen altså, da jeg fik min første diagnose, der havde jeg en hund, der hed Flør. Det var en bulterrier, og da det her brev kom, at man rådede mig til, at jeg skulle opereres, så gik jeg så en tur, og jeg kan huske, jeg var meget ked af det, jeg græd meget. Og Flør sagde mig ikke imod, det var jo en hund, så jeg forklarede den jo alle de her ting nu, hvad vi kunne regne med og sådan noget. Jeg fik en god sludder med Flør. Og de to første dage, de var slemme, og den tredje dag, så sagde jeg, okay, det var så det. Nu kommer næste kapitel, hvad gør vi så? Og der var bare en ting, det er at sige, jamen, jeg stoler på lægerne. Hvad vil I foreslå? Og derfor så har jeg faktisk altid, igennem de perioder, hvor jeg har haft kræft, der har rettet mig efter lægerne, fordi de er altså trods alt de dygtigste. Ja. Og jeg siger til mig selv hver gang, jamen Annette, livet går videre, og vil du have garanti, så skal du købe en brødrister. Og selv en brødrister er der kun 2 års garanti på, ikke? Ja. Du kan ikke få en garanti, og man skal altid huske, hvis man bliver syg, så er det ikke andres skyld, man bliver syg. Og det er et tilbud, man får fra staten, om man vil opereres, og man vil have stråleterapi, eller hvad man vil have. Så kan man sige ja, eller man kan sige nej, men man kan aldrig sige til andre, det er også din skyld. Fordi der er jo ingen, der er skyld i, når man bliver syg, vel? Men man skal bare være positiv. Det er det, man skal, og det er du heldigvis, og det er en stor fornøjelse at have besøg af dig. Og vi har snakket om mange ting, og der er også mange ting, vi ikke har nået at snakke om. Jeg skal bare lige nævne det, fordi vi skal nærme slutningen. Ja. Du medvirker jo også i den her store forestilling med Simon Spies, hvor du spillede sammen med anden, og du også sang. Der var jeg den frække morgenbold, Karen. Det. Og du har jo mødt Simon Spies i virkeligheden, og hvor han faktisk også friede til dig og ville gifte sig med dig. Ja. Men det når vi ikke rigtig at snakke om, det må vi gøre en anden gang. Men tusind tak, Annette, fordi du kom forbi og fortælle din historie. Og jeg siger mange tak, og tak fordi jeg må komme. Dermed er jeg nået frem til vejs ende af det her program med Annette Klingenberg. Jeg vil gerne sige tusind tak, fordi I kiggede med, og jeg håber at se jer alle sammen igen i næste uge. Jeg startede skolen, da jeg fyldte 7, og traf der den lille bitte Max. Hans ben var så korte, I tror det er liv, men Max han var både flink og vaks. Vi kaldte ham for Minimax. Han var sød, og han var vaks. Og selvom han var lille, var han noget så pæn. Og Max var min allerbedste ven. Det skete, at læreren han sagde, hør nu Max, kom her op til tavlen, lille prop, og regn et par stykker, men gør det nu straks. Men Max, han kunne ikke nå derop. Vi kaldte ham for Minimax. Han var sød, og han var vaks. Og selvom han var lille, var han noget så pæn. Og Max var min allerbedste ven. Når dagen var omme, og alle slap løs, så kom lille Max og sagde glad, lad mig tage din taske, min egen lange tøs, og lad os begge alt selvfølges ad. Vi kaldte ham for Minimax. Han var sød, og han var vaks. Og selvom han var lille, var han noget så pæn. Og Max var min allerbedste ven. Fy! Vi blev konfirmeret og skilte sig ad, for Max rejste fra vores fødeby. Mit liv blev forandret, da han pludselig sagde, nu sejler jeg med skib mod syd. Vi kaldte ham for Minimax. Han var sød, og han var vaks. Og selvom han var lille, var han noget så pæn. Og Max var min allerbedste ven. Der gik flere år, før jeg så ham igen, og jeg kunne næsten ikke kende Max. Han tog mig om livet og sagde, hør min ven, hvis du har lyst, så gifter vi os straks. Nu ej, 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 min Minimax. Han er sød, og han er vaks. Og selvom han er lille, har han en god forstand. For nu Max blevet en ægte mand. Nu Max blevet en ægte mand. Og nu Stig blevet min ægte mand.